Skål! Skål. Skål. Altså, hvis man er træt af, at man ikke kan få sin egen øl på en af de store festivaler, så bliver man nødt til at lave sin egen festival sammen med nogle venner. Men det skal heller ikke være en festival kun for ølnørder, så derfor har Mikkel lavet de her Haven-bajer. Ja, vi har lavet den her pilsner her, som faktisk er en tjekkisk pilsner med lidt amerikansk citrahumle i, som giver sådan en lidt frisk humlestrejf. Det er en øl med en rigtig meget dejlig aroma og en god karakter, men stadig meget let drikkelig. Vi kommer også til at lave en anden øl til festivalen, som er en amerikansk pale ale, som er lidt mere at byde på, men stadig er noget, som man kan tyde meget af, fordi det mener vi også er vigtigt til sådan nogle festivaler. Jeg kommer til at være derude på festivalen 2 dage og drikke den på hovedet. Det vil sige, hvor jeg stopper her og shotgunner den ude på tøjlet. Du må gerne skyde den. Jeg skal skyde. Okay, skål. Ja, fint. Skål. Det smager sgu godt skide. Det smager rigtig godt. Nå, skal vi komme videre? Psst, guys. This is a house beer. We also have a black bar, we have a sour bar, and we have a hobby bar. So there's also something for the geeks. Skål.